Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message. Forventer, at vi beholder vores nuværende placering som toer. Og vi slår Helsingør i den tredje kamp. Så ellers forventer jeg, at vi holder konceptet, som vi andre startede med i sommer, som vi har kørt rigtig godt de sidste 4 måneder. Der er mange. Der er jo altid Christian Tonne, Morten Kielsen og Gård. Hans hurtighed. Dan, han gør det også rigtig godt på kassen. Og så ellers sådan, som nogen glemmer ham nogle gange, men Bo Lykke Jensen. Ham må man ikke glemme. Nej, han er rigtig farlig. Specielt nu her, når han kommer tilbage efter karantæne. Den er at spille. Få så meget spilletid som overhovedet muligt. Blive stærkere mentalt, end jeg har været førhen. Det går rigtig godt. Og så også, ja, kondien kan man altid arbejde med. Men det ser positivt ud. Christian Tonne, det er jo et godt bud. Han fører jo stort lige nu. Men jeg skal ikke afskrive Skudgård. Han kan godt lave en ny 7-målskamp. I sommer sagde jeg, at sammenholdet var holdets styrke. Men jeg ændrer det til at sige, at det er Jan. Det er Jan, der gør, at vi står sammen og alle de ting, Jan har gjort siden i sommer. Og så meget tid, han bruger i klubben. Så Jan, det må være holdets styrke. Bedste modspiller. Det må være Jesper Schov. Ja, Jesper Schov, vi har haft her. Eller nogle af røde drengene. Ja. Hvad gør dem så specielt gode? Ja, Jesper Schov, det var hans blik for skældet. Han er jo super hård, super hurtig, super god teknik. Ja. Så bedste modspiller? Jo. Bedste medspiller? Bedste medspiller, det vil jeg tro er Tim Jernrup fra Benløs. Hans hurtighed og hans blik for målet. Andreas Krog fra Hørsholm.